Vi befinder os på den jyske vestkyst i Esbjerg, hvor familien Løkke har åbnet døren endnu en gang. Ja, nu er jeg spændt på Løkke. Hvordan det er gået siden sidst, jeg var her? Altså, jeg har sovet rigtig godt og blevet rigtig glad for min dyne og pude. Altså, jeg har det koldt, og jeg har sovet bedre, og jeg har faktisk en mere rolig søvn. Ja. Jeg har ikke så mange opvågninger i løbet af nat. Ja, Carsten. Nu er jeg spændt på at høre dig. Hvordan har din oplevelse været? Jeg havde lige lidt startvanskeligheder, eller hvad skal man kalde det. Jeg skulle lige vende mig til, at der var kommet nye dyner og hovedpuder. Jeg havde det rigtig varmt de første uge, 10 dage, hvor min krop som om, det var sådan, jeg skulle lige vende sig til, at der var noget nyt. Det virker, at det har forbedret sig lidt. Vi opererer med de tre varmegrader, svag, varm og ekstra varm. Og kvæg den globale opvarmning også er indtruffen her på den jyske vestkyst, jamen, så kan vi jo have den der svingning helt op til 15 grader. Og derfor er det jo også ligesom, at når vi går udenfor døren nogle morgener, så har vi vinterjakken på, andre gange har vi sommerjakken på. Nu så jeg jo lige, at du var på tur med din gamle barndomsveninde næsten en hel uge. Ja. Hvem var du sammen med? Din pude eller Karsten? Ja, det er svært valg. Men jeg savnede faktisk min pude. Nej. Og overvejede faktisk også at tage den, men jeg havde ikke plads i kufferten. Nej. Men man kan, altså, jeg kan tydeligt mærke, at jeg ret hurtigt faktisk har vendet mig til den her pude og vendet mig til min dyne. Også, hvor man så, når man kommer på en ferie, og man sover med en anden pude og en anden dyne, kan man ret hurtigt mærke forskel, og man kan virkelig mærke forskel i, hvad jeg har fået herhjemme. Også, ja. Hvad jeg havde før. Nå, Carsten. Nu var du jo frisk på en challenge nede i butikken. Jeg håber, du er bare i seng. Men Carsten, vil du kort lige fortælle mig, hvordan oplevede du servicen ude på Jysk? Altså, det var kompetent. Man fik den vejledning, jeg synes, man havde brug for. Og så synes jeg også, at de gjorde deres for, at man fik øjnene op for, hvor vigtigt det egentlig er, at man sover. At det ikke bare er 8 timer, der skal gå, for at man så vågner igen. Men at man sådan set får noget kvalitet i sin søvn. Så det handler om, at man også giver sig selv mulighed for at prioritere de produkter, man har i soveværelset. Ja. Nå, men så vil jeg sige tak for den her gang. Og så vil jeg ønske jer rigtig, rigtig god søvn.